Så nu kører jeg her fra Jylland til Sjælland, og det bliver godt. Gættevej. Så lige jeg starter med min biologhammer og sådan en fladmejsel til at flække med. Så har jeg lidt andre ting med også, men det tror jeg ikke, jeg får brug for lige i første omgang. Nu skal der bare flækkes nogle sten. Ej, jeg spildte. Frokost. Ja, tak. Yes. Hold da kæft, mand. Det er drueformet calcedon. Wow. Sådan en lille bitte krabbe der. Fossil krabbe. Den er rimelig pæn, den her. Lidt pæne blomster. Altid godt. Her er der godt nok mange fossiler. Det er så super pænt. Wow. Hold nu fast, hvor det er flot. Jeg var helt dernede i bunden. Nu går turen til bilen, og så skal jeg have aftensmad, og så skal jeg køre cirka 1,5 time til Gedser Odde, hvor jeg skal overnatte. Så går turen mod Gedser. Wow. Nå, nu kommer jeg til Danmarks sydligste punkt, Gedser Odde, som er meget specielt sted. Som om det var fuldstændig forladt. Meget underligt. Rigtig flot gnejs. Så man kan se de her lag, de her båndede lag i stenen. Norm. Godmorgen. Det hedder Det Sorte Geomuseum. Kom og besøg det her i Gedser, hvis I nogensinde kommer hertil. Meget fint sted. Den vejer 16 tons. Fantastisk. Tak fordi I fulgte med. Vi ses en anden gang.